Hej, det er Comgina, og det her er Turmoil, jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det, et resource management spil, der ser super hyggeligt og super sjovt ud, hvor vi graver efter olie og skal være bedre end vores konkurrenter, og til sidst tror jeg, det er noget med, at vi skal blive borgmester eller overtage et eller andet. Jeg har ingen idé. Vi skal grave efter olie og styre vores økonomi, så vi ikke går bankerot. Det bliver vildt sjovt, det bliver vildt hyggeligt, og nu starter vi det. Der vil gå create new campaign, restart game, restart med delete all your preview. Jeg har ikke nogen progress, så det er fint nok. Okay, choose your character. Er der Blanche? Hvis jeg bare trykker. Okay, hun er advokat. Det er kedeligt, og jeg synes ikke, det var sjovt. Men jeg har oliefeber, og den eneste kur er at finde olie. Så hun er en dame. Det havde jeg egentlig ikke regnet med. Alright, og så har vi Daisy. Det er en dame. Det var godt at møde dig. Hun er ejendomsmaler. Men nu vil hun kræfte olie. Og så har vi Ricardo, som er loverboy. Buenos dias. Jeg har sejlet hele verden rundt som kaptajn i årevis. Jeg kan ikke engang svømme. Alright. Jeg var bange for at drukne det, men nu er jeg ikke bange for at drukne det mere, medmindre det er i penge. Og så har vi Joshua. Howdy, partner. Okay, han er sådan en rigtig cowboy. This dude. Okay, han er en dude, der har drevet kvæg længe nok til. Blablabla. Han er en dude. Skal vi tage ham? Jeg havde ingenting med, at vi skulle ind af daverne. Men han er en dude. Der står dude. Hey, this dude. Som westerner. Okay, vi er Joshua. Hello there, future oil bear. Welcome to my soon-to-be lovely town. Så han er ved at bygge en by her. Eller ham der er i hvert fald. Olieindustrien kommer til at springe helt luften her. Men ikke bogstaveligt talt. Ikke bogstaveligt talt. Det er vigtigt at slå fast. Lad os komme i gang. Klik på formen, og så viser jeg dig, hvordan vi kraver efter olie. There we go. Hop op. Er det vores væbner? Jill. Er det en mand eller en dame, det der? Jeg kan ikke finde det. Okay, ready to go. Dig. Alright, vi er klar. Mega klar. Musikken er væk nu. Welcome to your first oil mining operation. Just follow my instructions and this oil will be flowing in no time. Okay, så hvis vi bare gør, hvad han siger, så finder vi olie hurtigt. Okay, before you can start drilling, you have to know where to hire dowser. I alverden and to take care of this. Alright, så vi kan hyre en dowser. Hvad, så går han rundt med sådan en pind og det er for, man finder olie. Det tror jeg ikke på. Det gør han. Now's job. Give him a bit of chance, find out where oil is. Alright, jeg synes, du har haft længe nok tid nu. Du bliver snart... Okay, han fandt olie. It's time to start drilling. Select the oil rig. Alright. Boom. Okay, drag down from this point and release on the other point to connect to... Okay, så der er olie hernede. Jeg tror ikke, der kommer til at være de her pile hver gang, når vi er i gang med at spille. Men lige nu, der er der altså de her pile. Og så bruger vi... Olie! Vi har fundet olie! Okay, det var nemt. You struck oil, but where should you take it? To left ink, of course. Okay, så venstre blik vil gerne. Select the horse wagon. Horse wagon? Okay, det skal være der, jeg trykker. Okay, fedt. Okay, så den henter olien der. Okay, jeg tror, vi har super det. Har vi... Man kan holde X nede, så går det stærkere. Wee! Alright, super. Så ved vi det. This introduction ends when you've brought the cash back up to 1300. Okay, det gør vi jo nu. Boom, nice work, head back to town. Okay, so you're the mains. Okay, jeg har læst en del af spillet, så jeg synes, jeg har en idé om, hvad det kommer til at gå ud på. Come to the town hall to meet your rivals and get yourself a parcel of land. Så man leger land, og så gælder det om at få så meget olie ud af landet som muligt, mens man har det. Og så bruger man pengene på at opgradere ting og stuff and shit. Alright, så lige nu har vi ikke nogen idé om, hvor meget olie der er i undergrunden. Så lige nu... Ja, Hardy Potter, det er mig. Det er det, vi lige har læst, jo. Det er alt, vi lige har læst. Lige nu har vi ikke nogen idé om, hvor meget olie der er i grunden. Men efterhånden, som der bliver udvindet olie over det hele, så får vi en idé om, hvis der nu er meget olie her, og meget olie her, og meget olie her, så er der god sandsynlighed også, for der er meget olie her. Men lad os finde ud af. Til at starte med, så gælder det om at... Let me assign. Okay, så til at starte med, så får vi bare et stykke land. Men vi kommer til at skulle byde på det. Så det... Alright. Alright. Good day. Celebrate the opening of my brand new bank. I've opened an account for... Okay, så nu kan vi låne penge os. Welcome to my bank. Her kan du låne penge. Okay. I can lend you some for an 20% om året. Og jeg tror, hver lille spil kommer til at være et år, cirka. Men jeg tror, vi skal ikke låne nogen penge til at starte med. Vi er klar. Vi er klar. Let's go. Get that oil. We're taking it. Okay, så vi tager $2,000 med os. To cover the startup cost. Are you ready to go? Så Jill, han kommer til at være min højre hånd.
hele vejen igennem. Alright, you know the drill. Haha, pun. Higher thousands to find all and build the drill straight down to it. Jeg tror, vi starter med, fordi vi har kun 2.000 til at starte med. Og de her ting koster rimelig meget til at starte med. Så vi skal også bruge penge til at grave, så vi har brug for at finde noget olie, inden vi begynder. Men omvendt vil vi også gerne i gang med at finde olien så hurtigt som muligt. Åh, jeg vil olie! Så nu skal vi så finde olien. Og den kan være alle mulige steder her. Fedt. Ikke der, men hernede. Alright, du sagde dog, at vi kan se olien nu. Okay, skal vi længere ned, eller har vi, er der bare nu, eller? It is unwise to set up that price Left Ink is offering now. It's better to store your all select silo. Okay, så bygger en silo først. Kan vi bygge den andre sted ned? Skal vi der? Skal vi der? Alright. The oil price is always fluctuating. Keep a close eye. Så prisen herover, den går op og ned hele tiden. Ja da. Og så kan vi vælge, om vi vil sælge den, eller om vi vil store den, indtil prisen er rigtig. Så nu lad os høre en hest. Okay, levels are time-based. This level ends on 31. marts. Så vi har den her stykke jord til den 31. marts. Så gælder det om at få så meget ud af jorden som muligt indtil da. Alright. Jeg tror, 2 vogne som udgangspunkt er nok til hver brønd. Alright. Men lad os hyre en dagsommere, tænker jeg. Så om han finder noget mere olie. Så prisen er ikke særlig god her. Så lige nu sælger vi ikke noget her. Vi fylder det helt op i siloen. Og så tror jeg, når den når omkring 80, så tror jeg, den er god. Den begynder at blive god nu, gør den ikke? Okay, jeg tror, vi sætter dem til at sælge nu. Sal. Er du stået og finde noget mere olie, eller hvad fanden sker der? Hvad tror du? Okay, han har fået olie nu. Han skal bare råbes lidt af. Så vi kan ikke bygge der, vel? No. Men vi kan bygge ved siden af her. Jamen ikke, jo. Og så skal vi have fundet olien. Den er sikkert lige der. Yada. No. Så kommer det til at være dernede. We struck oil, man. You're low on cash. Yada. Det er fint. Det gør ikke noget. Vi har fundet en masse olie der også. Bum, easy bislum skyds, men jeg tror, vi er nødt til at få nogle flere hestebasser her. Sådan. Så nu skal de, nu skal de bare, skal vi have flere heste? Vi har også noget olie i siloen. Står olie. Og der er også nogle flere heste. Fordi det gælder om at få så meget olie, vi kan op i undergrunden, mens vi har grunden her. Okay, nu er snart ikke mere plads i siloen. Og prisen falder stadig. Men nu stiger det lidt. Okay. Vi er nødt til at sælge olie nu. Og nu stiger den også helt vildt. Awesome, man. Den er høj nu. Tell. Den er allerede overstået første bane. Okay, spendings. Vi brugte 2.000, vi tjente 4.000, så vi tjente 1.500. Alright. Så det kan vi godt gøre bedre. Præcis. Og jeg tror de andre har tjent 17.000, men det står hernede. Vi har faktisk tjent mest. Allerede nu er vi så meget bedre end alle de andre. Mega fedt. Okay, så ligger vi her. Howdy, my name is Fred Metal. Are you looking to buy to make your oil mining operation more efficient? Come to my factory and upgrade your gear, so we can upgrade more stuff in. What technologies do you want? Blah blah blah. Branch, we see what it gør. You can now connect 3 pipes to each joint. Det tror jeg er rigtig, rigtig godt. Size, den større silo, timer, high pressure. Jeg tror ikke vi kommer til at spille noget olie. Det er bare et spørgsmål om han nok vågner, det. I don't know. Og så width, det skal vi nok også have. Men lad os tage den her branch til at starte med. Det koster 12 jern. Nej, det gør vi. Hov. Okay, man skal ikke trykke på den der op. Det får vi ikke noget af. Okay, nu havde den ikke gemt. Jeg har købt den her. Branch. There we go. Okay, hvordan saver vi så? Okay, det finder vi ud af. Så tager vi til Town Hall. Land Auction. Så nu skal vi byde på jorden. Se, den der var rigtig god. Den jeg havde, den var ikke særlig god. Så der er en god chance for, at de her kommer til... Ja, de her... Jeg tror, vi går til den her. Den tror jeg kommer til at være rigtig god. Okay. Så der fik vi billigt den stykke jord der. Alright. Cool, man. Let's get that oil. I agree. Okay. Så nu har vi langt færre penge end alle jer, så vi skal... Til den 30. juni har vi nu... Jorden her. Alright. Cool. Og nu har vi 2 steder, vi kan sælge olien. Det kommer til at være et helvede at holde styr på. Okay, find noget olie. Okay, lad os hyre 2 af dem. Find noget olie, basmand. Okay, der er olie her. Jeg siger, find han olie her. Det kunne være fint, hvis du fandt olie sådan et eller andet sted hen ad den. Der. Fordi så kan vi bygge den her. Alright, og så bygger vi ned her. Og nu kan vi nemlig...
Nu kan vi nemlig connect 3 pipes to each joint. Men til at starte med skal vi bare have noget olie. Og det skal være snart. Der. Okay, olie. Jada, jada, jada. Og vi sælger... Den er bedre, den her. Vi sælger derovre til at starte med. Alright, så vi skal også have fundet den her ned. Jada, jada, jada. Må ikke have det andet sted? Jeg ved ikke, hvor lang den kan være. Hvor lang... Okay, den er lige der. Den er lige der. Den vil se ud til at blive tom rimelig hurtigt. Jeg tror stadigvæk to vogne. Desværre lige nu er nok. Men lad os se, om ikke vi kan... Det er måske spild at begynde at bygge en til. Okay, to vogne er ikke nok. To vogne er slet ikke nok. Hvordan? Men den løber snart tør, den der gør den, ikke? Vi ved det ikke. Vi kan ikke se, hvor meget der er der i. Men jeg tror, den løber tør. Okay, er der sød at finde olie, eller? Eller så får jeg mine $100 tilbage, hva'? Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. Oilspil. Flere vogne. Flere vogne. Okay, han fandt ikke mere olie. Så går han bare. Hvad tror du, jeg betaler om de $100 for? Okay, men den er lidt tør nu. Okay, der er jo så herover måske. Vi er nødt til at finde ud. Der må da være noget mere olie her. Det kan da ikke passe. Og så finde olie, eller hvad, kammerat? Åh, oh no, jeg glemmer også at manage det her. Det var prisen bedre. Åh, oh no. Okay, det kommer til at tage dig tid at lære det her. Men er der så at finde olie? Last month. Okay, nu kan det ikke betale sig at udbygge det. Okay, vi skal hen der, hvor vi har jorden i et helt år, tror jeg. Så tror jeg, vi kan tjene mange flere penge. For lige nu... Prøv at se, hvor meget olie der var der, vi ikke fik op. Det er jo... Og $730 i bøde? For... irriterende. Alright. Profits. Ej, vi tjente mindst. Ej, det var overhovedet ikke fair. Og vi... Ej, har vi endda dem, der brugte penge på alt muligt? Alright. Nice to meet you. Det her er Edward. I'm a bit of handyman. I like to experiment with stuff that I can help you find all. Make sure to check out my inventions. Okay, så han sælger ting, der kan gøre det nemmere at finde olie dybt. Åh, den vil vi helt vildt gerne have, den her. Så dagsorden kan nå længere ned, så vi kan finde olie, der ligger længere ned. Men scanner til 30.000? Men lige nu har vi ikke nogen penge, så... Nej, ingenting af det her. Ingenting af det. Vi er nødt til... Vi er nødt til at få... Okay. Havde jeg bare et helt vildt dårligt... Nej. Det var da et okay stykke land, jeg havde, men det var måske... Det var måske godt. Jeg tror, at den her er god. Den er ikke nogen, der vil have. Perfect. Perfect. Jeg tror, den her bliver god. Okay, Jill er klar til endnu et eventyr. Okay, nu har vi meget bedre styr på det. Der. Der. Find that all, bitches. Der. Okay, der er for langt derovre, ikke? Nej, alt for langt. Lad os gøre sådan her. Ja, hurtigt. Find olien! Hvor er olien henne? Den der. Er vi den? Vi er den nu. Okay. What is the wagons? There we go. Og selv herover. Okay. Og vi har... Så lad os bygge denne her der. Men jeg tror ikke, det kan svare sig at trække kablerne hele vejen derover. Eller rørene hele vejen derover. Når det er så langt fra hinanden. Easy. Lad os få nogle... Vi skal have flere heste. Vi skal herover nu. Og vi skal have en hest mere. There we go. Okay, så den her olie er snart tør. Det er rimelig nederen. Lad os allerede nu prøve at se, om vi finder med olie. Bare lige en enkelt mere. Der kommer til at være meget olie i den her, eller er det bare mig? Der er olie der! Okay. Må ikke den der? Den kommer så meget til at være lige der, mand. Vi gjorde det! Easy, please, lad mig skise. Lad os få nogle flere vore heste. Flere heste! Lad os se. Prisen er god herovre nu. Det kommer jeg så meget til at glemme at holde styr på de her priser her. Det kan jeg bare mærke. Det bliver lort. Det bliver rigtig lort. Hold da op, priserne. Åh, nå. Hvorfor holder du bare stille der? Derfor. Alright. Nu kører hestene. Åh nej. Vi kommer til at få mig til at forbedre det her. Why? Sømpe den. Åh, no. Flere heste. Vi skal bruge flere heste. Det er fordi, jeg glemmer at trykke derop. Der er så meget at styr på. Nu får vi bedre. Vi får bedre. Men den slutter i juni, den her, ikke? Så det... Vi har juni måned med.
Det er for meget olie, der er tilbage her. Men lige nu kører vi til de tomme. Okay, det er stadig lifting, der er bedst her. Selvom prisen lige var nede at vende. Vi gjorde det! Alright, prøv at se, hvor mange små pockets der var. $1,300 i bøde! Irriterende! Men der gjorde vi det bedst. Alright, der gjorde vi det bedst. Hello there, I am Reina the Trainer. Rima. I take care of the horses to keep them healthy and ready for work. Drop by my stables and maybe we can help each other. Okay, så herover kan vi opgradere vores heste. Size. Større wagons. Det er måske slet ikke dumt, faktisk. Men de koster bare så meget! Counter, så vi ved, hvor mange heste vi har. Altså, det er rimelig ligegyldigt. Og her, så vi kan op... Lige nu kan vi kun have 15 heste, så vi kan have 25 alt der. Alright, men jeg tror stadigvæk... Lige nu skal vi bare koncentrere os om at tjene penge, fordi vi er skrudt lige nu. Vi tjener ikke nok penge. Alright, Town Hall. Land Auction. Så den var faktisk ret god, den jeg havde. Jeg tror, den her bliver rigtig god. Lad os byde på den. Se om der er nogen. Nej! Nej! Nå, okay, så tager vi den her. Jeg tror, den er billig og god, den der. Ja, så fik vi de andre til at bruge nogle penge, nemlig. Det var så meget planen. Det var så meget planen! Turmoil! Okay. Det er... Find out all bitches. Okay, olie herover. Ja, jeg kommer til dig lige om lidt. Er der olie der? Bum. Bum. Og herover prisen god lige nu. Okay, kan vi grave hele vejen derovre? Giver det mening? Koster 500. Jeg tror lige præcis, det kan betale sig. Men også kun lige. Også fordi den her løber tør lige om lidt. Ja, det kræver selvfølgelig, at vi finder olien rent faktisk også her. Der. There we go, oil! Skal vi tage dem med? Og prisen er stadig bedst herover. Alright, here we go. Here we go. Skal vi have en dagser mere? Gerne. Prøv at se, om vi kan finde så meget olie som overhovedet muligt. Nu er prisen bedst herovre. Det var med den. Det var langt væk. Okay, så lad os bygge den her. Skrav ned der. Jada. Er der noget, der er ved at være tørt snart? Why? For olie. Den var der. Fandt den. Det kan faktisk godt være, at vi kan få endnu flere heste i gang her. Det kan jeg ikke helt beslutte mig for. Går den stadig kun til juni? Den går stadig kun til juni, så jeg tror ikke, det kan betale sig at prøve at få flere i gang. Men vi kan måske godt bruge to heste mere. Prisen er lav derovre. Nej, altså om det over. Det skal jeg holde meget mere øje med. Crap. Okay. Og hvis I alle sammen når lidt tør, at det ikke rigtig kan svare sig og holde fast, så kan man stoppe til spillet tidligt, og så får man lidt penge tilbage. Nu er prisen bedst over. Herovre, alle sammen. Okay, nu er de her faktisk tør, så der er kun den her tilbage. Det er sidste måned, vi er i gang i nu. Jeg tror godt, det kan betale til at holde fast i den. Nej, det gør vi. Alle de her heste kører frem og tilbage. Tænk, så bliver de hyret for et halvt år, så bliver de bare arbejdsløse igen bagefter. Ej, vi går fra den her kæmpe ind der! No! Okay, hvordan klarede vi det? Vi klarer stadigvæk godt i forhold til de andre. Så jeg er tilfreds. Okay, Daphne siger hej og velkommen til mit bar. Please make yourself comfortable and mingle with the crowd. They may have some interesting offers for you. Så hvis vi går ind i salongen, så sidder Ono der for at... Okay, så han kan love mig, at prisen ikke kommer under 9,5 i et helt år for 6.000. Det lyder dyrt. Lad os prøve at se, om vi kan undvære... Det lyder helt vildt dyrt. Lad os prøve at se, om vi kan undvære den. Men vi kunne måske godt bruge... Fordi nu kommer vi til at skulle være der et helt år. Så tror vi opgraderer et eller andet... Hvorfor har vi så få penge? Hvad er det, jeg bruger mit penge på? With... Jeg tror, vi opgraderer den her. Der vi gjorde... Det er den... Det er ikke den her, jeg skal trykke på. No. Vi klikker på... Vi skal have et stykke land. Vi skal have et godt stykke land nu. Så den vi havde, den var faktisk rimelig fin. Jeg tror, at den her bliver god. Men det tror han også.
Alright, fair nok. Så. Så måske bliver noget af det her rigtig, rigtig godt. Måske bliver det lort. Det ved vi faktisk ikke. Lad os prøve at gå til den der. Hold op! Så tager vi den der. Vi vil gerne bruge så lidt penge som overhovedet muligt. På at købe et nyt stykke land. Okay, nu har vi det et helt år. Så nu kan vi seriøst tjene nogle penge, tror jeg. Der er også. Ja, til 31. december. Nu er vi her et helt år. Alright. Dowse. Find it all, mates. Oh. Find it all. Hallo? Ej, kan vi nå den begge to, der tror jeg? Lad os prøve. Let's try it. To upgrade a pipe, just click on it. Okay, så vi kan opgradere vores til de her større pipes. Alright, fair nok. Lad os lige starte med at finde olie. Så vi kan begynde at tjene nogle penge. Ja. Der vi går. Oil mains. Bum og bum. Og de skal derovre. Okay, så lad os se om vi kan finde den her olie også. Like this. Do you wish things could move quicker? Press and hold fast forward button. Alright, den har jeg ligesom fundet. Det var X. Den fandt jeg før. 1, 2. Og okay, så har vi nogle penge nu. Og prisen herovre stiger. Alle sammen derovre. Alle sammen derovre. Jeg tror faktisk godt, vi kan tåle endnu flere heste her. Og jeg tror også, vi kan tåle at komme i gang med at finde noget mere olie. Allerede nu. Find that all, mans. Ja, vi fandt olie. Okay. Så her. Kører vi derned. Alle sammen herovre. Ingen olie endnu. Alle sammen herovre. Prisen er bedre derovre. Der var olien. Det er. Jeg tror endda, jeg bor flanket. Fik jeg den der? Vi fik den der. Got it, mans. Alright. Get that oil. Nu har vi ikke nogen penge. Til gengæld så er prisen høj herovre. Ja, det bliver rigtig godt der. Der er ikke meget olie her, hva'? Den er allerede tom, den der. Crap. Vi kan selvfølgelig også bare begynde at grave og se, om vi kan finde olie selv. Fordi de finder ikke alt de her dagser. De har kun en vis dybde, de kan søge i og sådan noget. I don't know. Nu falder priserne. Nu falder priserne. Please stig en af stederne, for vi ikke nogen silo. Okay, alt sammen herovre nu. Han fandt olie derovre. Alright. Så vi kører videre her. There we go. Nu skal vi bare have fundet den. Where's that oil at? Hvor kan du hende? Der. Vi fandt den. There we go. Og så tror jeg, vi kan... Præcis, så kører de langsomt de her, fordi det her pipe ikke er opgraderet. Nu er det opgraderet! Eller bliver det nu? Der syrer nogle flere. Dem her. Alle sammen derovre. Here we go. Here we go. Nu er den her brønd her. Vi har fundet olie hernede. Brands limit reached. Alright. Jeg kan ikke slette nogen af de her, kan jeg? No. Men vi vil gerne hernede. Vi kan ikke bygge den vej. Så vi skal... bygge den her vej. Alright. Han har fundet olie her. Det var da heldig sted at finde olie. Please see, vi finder den. På et eller andet tidspunkt snart, vi får fint. Det er. There we go. There we go. Så er der olie igen. Olie på drengen igen. Sådan. Vi kunne også bare selv grave videre, fordi vi kan se, de her løber hurtigt tør. Jeg ved ikke, har vi fundet alt det olie, vores dagsager kan finde nu? Lad os lige prøve at sætte en mere der. Bare for sjov skyld. Så bruger vi lige... Jeg tror godt, det kunne tage... Hvem er du? Do you think there's no more oil left on the ground? Click on the cash counter and withdraw your land lease ending. The level before December earns your bonus. Ja, men der er stadig lidt olie, som du kan se, Mester Jækkel her. Ligesom vi får den. Og vi skal ikke have nogen af de der spillage finds. Jo, alle sammen. Sådan. Olie fundet. Kan vi branch limit? No. Men vi gør sådan her. Jada. Kom så, olie. Kom så, delicious sweet oil. Sådan. Så kan vi opgradere den her. Vi kan opgradere den her. Ikke også? Er det ikke det, der skal til?
Det var det, der skulle til. Boom. Det var fedt, hvis du lige fandt noget mere olie, Mester Jekyll her. Og vi skal holde med priserne. De er bedre herovre nu. Alt som det var. Det har vi ikke gjort. Okay, jeg tror ikke, vi finder mere olie. Så vi skal enten selv begynde at grave, og jeg tror ikke, det kan betale sig. Altså, vi kan godt bruge på $100 på at køre den her vej, og... Altså, det kan jo være, at vi finder et eller andet. Hvis vi gjorde, så ville det være alle pengene værd. Åh, vi fandt olie! Nice! Nice. Alright, den er også helt tom. Man ser prisen, den stiger herovre. Alt som herovre. Alt som derovre. Alright, det var faktisk et heldigt, det der. And there we go. Nu har vi masser af olie. Eller, vi har noget olie i hvert fald. Vi har en masse hester, der ikke laver en skid. Men vi kan, jeg tror, der er meget olie i den her. Vi har en måned tilbage. Kunne det svare sig at bygge endnu en... Det kunne måske ikke også... Hvad der det gør? Vi bygger endnu en well. Jeg ved ikke, om man kan det her. Nu prøver vi. Eller også, så kunne man bare udvide... Oh, det er sidste måned nu. Alt som herovre. Ja, jeg ser den suger op. Åh, det var dyrt at opgradere. Det kunne overhovedet ikke betale sig for mene. Men lad os prøve. Og nu falder alle priserne. Sæl. Alright. Okay, der er stadig masser af olie i den der. Okay, vi fik en del den her gang. 11.837 kroner. Promising. Jeg tror, vi tjener mere end alle de andre den her gang. Nej! Plans tjener meget mere. Why? Alright, vi kan nå en til. Do you feel all manning as room for room got some mere tips? Jeg tror, vi vil købe den her over i... Hvor har vi kun 13 uden af? Vi synes, brug alle vores penge. Vi opgraderer den her deaths. Så finder vi olien bedre. Og så lad os få et rigtig godt stykke land den her gang. Det var fint. Lad os se, hvad var det for en vi havde? Var det... Jeg kan ikke huske det der. Jeg tror, det var den der. Den var faktisk fin. Så den her bliver nok lige så fin, tror jeg, ikke? Lad os prøve at se, hvad de... Ja, jeg tror, den her bliver lige så fin. Wow. Åh, de... Nej! Hvorfor mig? De overbyder bare hinanden. Prøv at se! 6.000 var der to, der betalte! Det var overhovedet ikke betalt sig. Det kan overhovedet ikke betale sig. Let's get that oil. Alright, Jill er klar til endnu en tur. Et helt år ude i ødemarken. Lad os få to af dem hernede. Your doubters will now be able to look for deeper oil wells. Thank you, boss! Okay, get that oil. Der. Skal vi se, om han finder en der? Der. Perfect. Hvis nu gør sådan den der. Og så sådan den der. Sådan der. Dum. Og dum. Det er. Og så lad os bygge... må ikke den er lige her? Jeg tror den er lige der. Jeg har problemet den er lige der. Okay, det var den ikke. Men så er den der her eller andet sted, ikke? Den er lige der. Kom her. Det er. Perfect amount. Bum. Og bum. Okay, hvorfor... Det kører langsomt. Hvis vi nu opgraderer den der. Det var lige præcis det, du skulle til. Alright. Og nu er det billigere dyre herovre. Hvad? Nu falder priserne. Alright. Lad os se, om vi kan finde endnu mere olie. We need more oil. Vi har altid brug for mere olie. Og nu falder priserne bare helt vildt. Det kunne godt være, at vi skulle investere i sådan en silo. Skal vi investere i en silo? Vi investerer i en silo. Okay, al olien i siloen. Vi har fundet olie herovre. Men nu har vi ikke nogen penge. Nu venter vi lige på, at der er en pris, der stiger her. Nu begynder den at gå op her. Når den rammer 75, tror jeg, så begynder vi at sælge. Eller når den her bliver fyldt. En af de to ting. Det har vi ikke gjort. Sell. Fordi lige nu kan vi ikke købe noget. Sådan. Oh, nej. Den her. Det er. Så meget til at være olie lige der, mand. Nej, det gør det ikke. Den er lige her. Det er. Og så har vi olie. Vi skal have to hestevogne mere. Der er bag, mand. Okay, prisen er stadig god herovre. Perfekt. Okay, hvor bliver olien af her? Grav. Det her var der olie. Boom. Easy peasy lemon squeezy. Så opgraderer vi den der lille rør der. Boom.
Alright, alright, det er fint der. Det fungerer udmærket. Bum. Bum, bum. Okay, nu har vi siloen. Jeg tror måske, vi skal bruge siloen noget mere. Fordi nu falder priserne. Lad os lige se. Når den er nede på 75 eller sådan noget, så fandt du lige igen, hvor du vil. Kører vi bare sådan der. Der er faktisk bedst over nu. Den er allerede tom, den der. De er begge to tomme, dem er. Ej, hvor lort. Crap. Så går vi finder noget olie her lige om lidt, hva'? Kom så, delicious oil. Where are you? What? Der var olien. Der var den. Lad os få en der også mere. There we go. Okay, nu er den på 79, 78. Den er på vej ned endnu. Okay. Kan vi bruge videre? Jeg tror godt, det kan betale sig bare at bruge videre her. Og bruge det samme tårn her. Så man har så få tårn som muligt. Jeg tror godt, det kan betale sig. Okay, prisen er med herovre nu. Alle sammen herovre. Everybody over here. Okay, nu håber jeg ikke det herop. Nej, det var det heldigvis. Det var uheldigt. Okay, så nu har vi så det problem, at de her rør, så skulle vi opgradere den her, den her og den her. Det er alligevel, koster alligevel lidt. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, om det kan svare sig. Det kommer, altså, hvis den ene her løber tør lige om lidt, så kan det i hvert fald ikke svare sig. Jeg tror ikke. Jeg tror, vi gør det. Hvordan vi gør det. Og i mellemtiden finder ham jeg mere olie lige nu lidt. Jeg kan mærke det. Sådan. Det har vi gjort, olie. Og du er helt sikker på, det ikke er det olie, vi har fundet. Alright. Skal vi bare have fundet det? Hvor er det henne? What? Der. Han var lige der. Sådan. Pumpe olie. Så skal vi have en... Okay, prisen er bedre her. Meget bedre herovre nu. Much better over here. Alright. Okay, der er mange ting at holde styr på, mand. Okay, det bliver oktober, så jeg tror ikke, det kan svare sig lidt efter mere olie nu. Nu prøver vi at se, om vi kan få max ud af de her brønde her. Vi vil gerne have det hele ud, inden det bliver december. Sådan. There we go. Nu opgraderer vi bare det med... Nej, noget den er løbet tør. Ja. Og jeg tror desværre, de er ved at løbe tør, de her. Det er også... Nej. Jeg tror bare, vi har nået kapaciteten. Den kan ikke pumpe mere olie op. Den er allerede tom, den her nede. Why? Okay, vi har en måned tilbage til at suge alt det her op. Plus alt det her. Får vi så meget, vi kan i hvert fald. Får så meget, vi kan. Åh, der er meget styr på. Okay, det kunne ikke... Altså, det kunne næsten ikke... Vi har aldrig nogensinde fundet den ned alligevel. Det kunne næsten ikke have været bedre. Men anyways, dudes, det her, det er turmoil. Og det er faktisk rigtig, rigtig sjovt. Når vi kommer lidt længere hen, så kommer vi til at få en masse nye ting. Og vi skal blive borgmester i byen. Men hvis I gerne vil se endnu mere turmoil, så ved I lige præcis, hvordan I kan vise mig det. Smid det afsnit, et like, smid en kommentar, for eksempel, hvad I synes. Og så håber jeg bare helt meget, vi ses i næste afsnit.